der kom en sav fra Andreas Holst. Og det er lige præcis det her, Arne Christiansen gerne vil se. Der kom plads til Andreas Holst. Ja, Philip Steenmann, han satte sig over, satte sig en lille smule, prøver på at gå imellem afleveringen, og den laver efterladet. Andreas Holst. Husel. Ja, han appellerer også lidt til dommerne for en udvisning. Men det bliver kun advarsel til Cyril Biodet. Goyef ikke på plads, uden at Andreas Holst. 19-15. Og Aalborg håndbold ud til anden halvleg. Nøj! Et drøn fra Andreas Holst. De når simpelthen ikke på plads. Hos Kolding København. Ja, det er det, vi snakker om også i første halvleg. Hvordan ser de ud, når vi kommer hen, og der mangler 10 minutter af kampen? Kan de holde til de her... Hvad er noget, der er midtvejsstilling her, hvor Andreas Holst bringer Aalborg foran med 6, og Odense altså kommer tilbage i opgøret mod Viborg. De har rejser op i Gigantium, knap 4.000 tilskuere og klapper af spillerne i rødt og trænerne i hvidt. Andreas Holst, 38-30. Se håndbold på TV2 Sport og Sport TV2.dk.